Har du startet videoen? Ja! Start! Hvad? You don't have anything to... Han finder mig aldrig! Kan du ikke finde mig? Nej. Jeg er altså ret nem at finde. Ej, du har ligget mange æg. Don't you dare come near me. I'll kill you. Jeg spiser din æg. Jeg spiser alle dine små lille blå æg. Stå stille. Psst. Ah! What the fuck? Nå, han har ikke fundet mig. Han løb den helt forkerte vej. Kan du ikke se de der små bolde forsvinder? Der! Nej! Kan du se mig? Han har ikke fundet mig nu. Hvor er du? Du finder mig aldrig. Åh nej, nu bliver det meget nemt at finde mig. Fundet. Nej! Øbelivagte. Blå vinder altid. Au. Nope. Vi var så stille i så lang tid, og så lige når jeg kommer derhen, så begynder jeg at grine det. La la la. Ups. Kom, det er det største fan. Ej, jeg er din største fan. Lad mig tage et billede med dig. Må jeg tage et billede? Ja, det må du gøre. Men jeg skal finde den perfekte skin til det her. Vent. Din mand dør lige hurtigt. Så. Hey. Til billeder. Okay, vent først skal jeg lige hurtigt... Nej, bliv her! Bliv her. Nej, stop. Jeg skal tage. Vent! Nej, bliv her. Jeg skal tage et billede af din numse. Jeg skal tage et billede af din numse. Okay, vent der lige om. Vent, jeg skal lige helt tæt på. Ja, og så en af dine lækkerier. Og så dit... Oh yeah! Jeg skider så hårdt på det hjerte. Det kan jeg se.
lige et øjeblik. Hvad gjorde du? No. No, Sesame Senpai. Can't touch this. Hvordan gjorde du sådan, der kom en nuke? Nuke, I did. So cute, Nick. Oh. So cute, Nick. Oh, no! Yeah, I have so. That was awkward. Yes! Endelig fik jeg dig! Jeg tror, det er første gang, jeg nogensinde har dræbt en med en raket. Ja. Videre på. Nå. Jeg vil af dig. Fuck life. Vent, nej, jeg har bedre en. Kan ringe Misser jeg? Oh, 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 oh. Oh! Yes, bro. Come on. So cute, Nick. Salandis. Hvor blev du af? Ej, Jesper, seriøst. Så det er lige seriøst. Okay, jeg tager det seriøst. Ikke mere MLG. Jesper. Die now. I knew it. Ej, Jesper. Er det ikke andet, end var det? Det her at lave. Jo, der er meget mere. Thomas, fuldtjort. Thomas, the fuldtjort. Thomas, fuldtjort. Bu bu du bu. Jeg kan bare høre det der. Oh my god, oh my god, oh my god.
Ew! Fuck er det? I need to run away so it's not gonna catch me. What the hell's in my way? Jeg har kun 5 liv. Flyt dig, din dreng, ting, der er et eller andet i vejen. Shit. Do not enter that door. I'll not get anyone. I'm here. Jesus here for you. Hej, mor. Jeg er i gang med at spille med ham. Men lige, stop lige. Ja. Hvad? Hvordan får du så mange liv? Det tror jeg godt, du ved. Prøv du at skyde mig? Prøv du at skyde mig? Ja. Det gør man ikke. Mester. Ja. Dude! Det skader jo ikke engang dig. Hvad dræbte mig? I don't know, but I don't care, and I don't like. Run away. We must hide from the face punch. Yeah, It kills people. he probably do. Run away. Har du lige skiftet det her til en engelsk? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke skiftet noget til engelsk overhovedet. Hey, Okay. kommer du lige herop? Jeg skal lige gøre noget. Nej, du har hun. Nej, jeg dræber dig ikke. Jeg lover, jeg dræber dig ikke. Jeg lover. Lige ned i mit hjerte. Am halshug. Jeg gik... Hvor var du? Nej, seriøst. Jeg fløj bare rundt. Det så du godt. Okay, en ting vi skal sige til YouTube er... Det ved du godt. Well, Okay. Mr. Gigant. Vi skal sige farvel. Fra denne video. Hold en crowbar. Nå. Hold en crowbar. Vi skal sige farvel. For mig er jeg helt vildt lille. Hjælp. Hold nu. Er jeg Gå nu stor? bare ind foran kameraet. Er jeg stor for dig? Ja, du er normal. 3, 2, 1. Fordi for mig er jeg... Tak fordi I så med. Og der skal du sige alle sammen. Du skal sige alle sammen. Alle sammen. Ja, jeg har sagt alle sammen. Like den her video og subscribe.